Esbjerg Centrum. Jule Petersen har udsat. Det er nu, du kan spare penge på din pels og dit lækre skintøj. Bemærk, det er kun egne varer, der er på udsalg hos Jule Petersen. Venini har Nike til dig. Model Meltdown i skind. Chokpris kun 299 kroner. Venini, The Shoe Company. Før Picasso, nu Encato. Esbjergs store plakatgalleri på hjørnet af Kirkegade og Skolegade. Encato viser verdenskunst. Encato indrammer dine billeder med vakuum, så de aldrig krøller. Gør dit hjem personligt med kunst fra Encato. Radiohuset Ekspert i Kongens Gade har byens største udvalg i camcorder. Spar lige nu 1000 kroner på JVC camcorder i Radiohuset Ekspert. Hos DIFA handler sportsfolk med sportsfolk. Kig ind i DIFAs nye store afdeling med sportssko. Du bliver smart hos Ricky. Ricky er først med de nye farver. Ricky er også først med Gorbi, den nye spændende russermode. Vi ses i Esbjerg Centrum. Møre tilbud fra slagter Kai Petersens efterfølger på Strandbyplads nummer 1. Lækre skinkesnitsler. Saftige engelske bøffer. Mmm. Slagter Kai P's efterfølger. Vi sælger kødet i Esbjerg. Er du en spillefugl, så fortvivl ikke selv, om bingo og banko holder sommerferie. Vi spiller nemlig Dansk Lotto-tips her på Alt TV Victor hver eneste torsdag aften.